Dankeschön. Fantastic, we are the Gato Hussers Bowl. Okay. Så lavede hun en, så det, der hedder en Sandy Shaw. Ja, bare til her. Det er godt, når man danser rock and roll. Hun kunne det der, ikke? Og det er jo det, vi alle sammen er glade for, at der også kommer nye generationer, der bare kan det der. Nu forsvandt The Works, men det er faktisk dem, der skal fortsætte lige om et øjeblik. Det er rigtig, rigtig godt, at der kommer nye generationer, der kan de der sanger. Jeg kan også lægge mærke til på den amerikanske og engelske hitliste, der kommer hele tiden nye versioner af de der gamle sanger. Ja, for de er jo gode. Jeg kan huske, da jeg startede der i 1963, der synes jeg jo, at dem fra 1959, de var ældgamle, men jeg kunne rigtig godt lide dem. Og selvom det ikke var min overgang, så fik jeg det der kærlighedsforhold til de der gamle Buddy Holly og Fats Domino-sanger, og de engelske navne, der kom ind og kunne, Marty Wilde, Cliff Richard og Billy Fury, der bare kunne det der. De kunne både synge de gamle sange. Men jeg havde aldrig drømt om, at 60 år efter, at vi skulle stå stadigvæk. Jeg vidste ikke, at de ville komme ned tiders evergreens. Hver gang jeg gik rundt på gangene inde på B3 dengang, så kom dem, der havde hyret mig, de var sådan generationen ældre, de var i 40'erne eller noget. Så klappede de mig lidt på håret. Det havde jeg også dengang. Så sagde de, det går over en dag, Jørgen. Det går over. Okay. I starten vidste jeg ikke rigtig, hvad det var, de mente med, at det gik over. Ja, det var så den musik der. Så mente de, at der var gået 2-3 år, så var de tilbage til de store orkestre og Stan Kenton, så var alle de der elektriske guitarer. Det var gone forever. De blev klogere, gjorde de. Ja, de gjorde de. Og her er vi jo glade for, at alle de her dejlige sange, som vi holdt af. Her, i starten var jeg sådan lidt tøvende, om de har ret eller de ikke har ret, men jeg tænkte, nej, de har sgu ikke ret. Det har de ikke. Vi blev ved, og det gjorde jeg. Og her ved, og der er nye generationer. Jeg vil ikke sige,